Hvad mener du, vi skal gøre ved situationen i Syrien? Det er jo... det er ualmindeligt svært at gøre noget særligt. Altså, der er nogle ting, man i hvert fald ikke skal gøre. Altså, der er en lektie, man har lært fra Irak, som er ret vigtig. Det er, at amerikanerne gik jo ind i Irak i 2003. Og en af de ting, de gjorde i 2003, det var ligesom at lukke alle de sunni-muslimer ned, der ligesom var i inderkredsen omkring Saddam Hussein. Hele hans Baath-parti blev lukket ned og blev fuldstændig fjernet fra magten. Blev fjernet fra alle positioner, folk blev fyret osv., der var medlem af Baath-partiet. Det forsøgte man så at råde bod på nogle år senere i noget, der hedder The Awakening og The Surge i 2006-2007. Ved at inkludere dem igen. Man skabte en enhed, en militærenhed, der hed Sons of Iraq, og gav dem løn osv. Og det viser sig faktisk var ret effektivt imod nogle af de mere militante grupper. Så der var mange sunni-muslimske stammer i Irak, der støttede den her. Da amerikanerne så trak sig ud af Irak imellem 2009 og 2011, der lod man ligesom de der sunni-muslimer i stikken igen. Og der blev de overladt til Nouri al-Maliki, der var leder af Irak på det tidspunkt, som var shia-muslim. Og han skubbede alle de der sunni-muslimer ud i kulden igen. Så de er flere gange blevet halvt inkluderet, og så er de blevet lukket ud i kulden igen. Så noget, man helt sikkert skal gøre, hvis man går ind på landjorden i Syrien, det er, at man skal sørge for ikke automatisk at ekskludere alle sunni-muslimer fra den proces, der måtte være omkring en fred i Syrien. Det er utroligt svært, fordi at mange af de sunni-muslimer, de lever nu i Island, eller ISIS-land, eller hvad det nu er. Og faktisk er det mere eller mindre identiske områder. Altså sunni-muslimernes område er stort set de områder, der er styret af islamisk stat i øjeblikket. Så det er svært at skelne sympatisører med fra islamisk stat fra folk, der ellers bor der. Så bor 6 millioner mennesker i IS-kontrollerede områder i Irak og Syrien. Og det er jo mange mennesker, og det er jo ikke alle, der egentlig er enige med ISIL. Så det vigtige det er, hvis man nu på et eller andet tidspunkt vælger at gå ind på landjorden, og det bliver man nok nødt til på et eller andet tidspunkt, at man sørger for i den proces, der kommer bagefter, at få inkluderet alle grupper i processen. Det er meget vigtigt. Hvis vi så nu holder os væk, tror du så ikke, ISIS vil blive større? Fordi der er måske mange, der vil blive sure på USA og NATO, fordi de ikke gik ind og hjalp med at få Assad væk. Jamen, altså, det har jo vist sig, at Assad han er jo en snured og en djævelsk diktator på mange måder, fordi at den gruppe, som Assad har bekæmpet allerhårdest, det er alle de såkaldte moderate i Syrien. Og det er dem, som vi har støttet på et tidspunkt. Amerikanerne har forsøgt at støtte dem, tyrkerne har forsøgt at støtte dem. Men de er blevet utrolig små og marginaliseret nu på alle mulige måder, fordi at Assad har støttet islamisk stat. Og hvorfor har han det? Fordi han har vidst, at det var hans eneste chance. Fordi hvad gør vi nu? Vi snakker om, hvorvidt Assad stadigvæk kan få lov at være i Syrien i en overgangsperiode, fordi at vi synes, at islamisk stat er det større problem for os. Assad er jo ikke en trussel mod os. Islamisk stat, så vi jo i Paris for eksempel, er jo en direkte trussel mod os. Så på den måde er det simpelthen Assads overlevelse at have gjort islamisk stat så store, som de er. Så der er nogle meget beregnende logikker i det. Altså han lod for eksempel, var det 1000 eller 1500 folk løsladet fra fængslerne i 2011, som alle sammen har været med til at starte islamisk stat. Så han er direkte assisteret med, formodentlig køber han også olie af islamisk stat faktisk, altså hans hovedmodstander. Så der er nogle logikker der, som er utrolig svære at gøre noget ved, og som helt sikkert vil fortsætte, hvis man ikke gør noget fremadrettet. Omvendt, hvis man gør for meget, og man går ind og fjerner alle de her sunni-muslimer, så vil de tro, at Vesten de bare er ude efter sunni-muslimer, og så vil de sunni-muslimske befolkningsgrupper, der lever i Syrien og Irak, de vil blive endnu mere fortvivlede, og måske endnu mere ideologisk tilhængere af islamisk stat. Så det er en svær balancegang. Ja. Hvis vi nu tror du, vi kan sætte tropper ind, altså USA og NATO, hvis vi ikke har Rusland og Kina på vores side? Altså, NATO bliver svært, fordi at der er simpelthen så meget koldkrigsbagage i NATO. Jeg vil sige, USA, det er jo set før, altså USA, men det vil kræve en kæmpe ændring af hele den amerikanske mellemøstpolitik, fordi at det var en kæmpe udtrækning, amerikanerne lavede. De trak sig ud af Irak i 2011, i øvrigt på samme tid som det arabiske forår. Ja. Og det har været med til at destabilisere hele regionen. Så den der
de er meget tilbageholdende med at gå ind for alvor. Det har vi jo set flere gange. Altså, der er mange, der mener, at det er måske rigtigt, at hvis amerikanerne var gået ind hurtigt og konsekvent til at starte med, så havde det været en anderledes fin situation, som var i Syrien og Irak i dag. Det er langt fra sikkert. De gik jo også hurtigt ind i Libyen. Ja. Og Libyen er også et voldsplaget land i dag, hvor ISIL også har rigtig gode vækstbetingelser. Så man skal gå ind, men man skal gå ind på den rigtige måde, og det kan helt klart gøres, også med amerikansk støtte. Hvordan skal man så gå ind? Altså den måde, det bliver kørt på lige i øjeblikket, det er et forsøg, det er at støtte alle hånde regionale og nationale kræfter fra amerikanernes side. Amerikanerne støtter efter alle dømme kurderne. For ja, men problemet er så, hvis de giver våben, altså hvis de dropper våben ned til dem, så kan det jo også være, at ISIS får fat i dem. Ja. Ja. Det har været et lille problem omkring Kobane, for eksempel den her kurdiske by, der blev kæmpet om sidste år, hvor ISIS fik fat i nogle enkelte våben. ISIL, det hører vi ikke så meget om i pressen, ISIL er presset nu. Altså der har ikke været nogen spektakulære erobringer, der har været Palmyra og nede i Ramadi, nede i Anbar-provinsen, nede mod Bagdad, nogle angreb. Men det er ikke de helt store, spektakulære angreb, som vi så imod Mosul sidste sommer, for eksempel Sinjar-bjerget og så videre. Det har der ikke været i meget, meget lang tid. De har tabt relativt store landområder af Syrien til kurderne. For nylig tabte de også den her by ved Sinjar-bjerget, hvor de her yazidier, som er den her minoritet, boede. Og det er en meget strategisk vigtig by, fordi der er en hovedvej, der går igennem den by, der forbinder Mosul med Raqqa, og Mosul og Raqqa, det er deres 2 hovedbyer. Så rent strategisk, så er de blevet klippet over i 2 på de operationer, der foregår lige i øjeblikket, som er tungt støttet af amerikanerne. Det var kurderne, der gik ind, men det var efter, at amerikanerne havde sønderbombet byen i en uge, eller sådan noget, inden at kurderne gik ind. Så der er ingen tvivl om, at det at støtte grupper på landjorden, det er noget af det, der vil være vejen frem. Det er utroligt farligt, fordi at der bliver et efterspil, fordi at når ISIL bliver svage, så bliver der et magttomrum i det område, ISIL så har været i. Og hvem skal så komme ind og styre det? Altså skal det være kurderne, skal det være andre sunni-muslimske grupper? Hvilke af de kurdiske fraktioner skal det være? Fordi kurderne, de er også uenige imellem hinanden. Så det er ikke givet, at det er en rigtig løsning, men det er ligesom den løsning, de vælger lige nu at støtte sådan noget. Ja, hvem er det største problem for os, altså for USA og NATO? Altså er det Assad, eller er det ISIS, eller begge to, eller? Det kommer an på analysen. Altså Tyrkiet for eksempel har jo lang tid sagt, at ISIS er ligesom symptomet, og Assad er årsagen. Ikke? Altså det er Assads fremmedgørelse af muslimer er slået hårdt ned på sunni-muslimske grupperinger, på samme måde som Maliki slog hårdt ned på sunni-muslimske grupper i Irak, at det er det, der har fremmedgjort sunni-muslimerne på en måde, så de er valgt til sidst at tilslutte sig en ekstrem gruppe, som ISIL er. Noget, der gælder, at vi sjældent hører om, for eksempel i ISIL, det er, at der er meget lidt korruption i ISIL. Der er relativt orden, ro og fred internt i ISIL, fordi at de bruger de her meget radikale metoder, de gør. Og det virker meget voldsomt på os, men i en kaotisk verden, så er det faktisk en fordel frem for alle mulige små krigsherrer, der bekæmper hinanden og benytter sig af store grader af korruption osv. Så mange af de mere konservative sunnimuslimer, de har faktisk et bedre liv i ISIS-land, end de har haft før. Så det er svært at sige. Altså, min vurdering er nok, at ISIL er klart det største problem på den måde. Altså, det er svært at sige, fordi Assad står for 90% af de drab, der er blevet pågået, eller hvad hedder det, i Syrien, ikke? Altså mellem 250 og 300.000 er blevet dræbt i Syrien, ikke? Og langt hovedparten er Assad, der har stået for det, ikke? Og det er jo ikke ISIL. Så på den måde, i rene drabstal, der er Assad helt sikkert den store ondskab, ikke? Men for os er der ingen tvivl om, at ISIL er langt farligere. Ja. Så Assad han vil aldrig begå terrorangreb i København, eller i Paris, eller London, altså. Nej. Så. Ja. Altså, hvis vi går ind med landtropper i Syrien, tror du så ISIS vil gå imod os, eller hjælpe os, eller? Altså, vi går kun ind med landtropper i Syrien, hvis vi går efter ISIS, og det er jo været en af de problemer, som har været meget markante, det er, at tyrkerne har jo snakket om det her område i den nordlige del af Syrien, imellem Jarabulus og Kilis, eller Assas. Der er 100 km grænse, som ISIL stadigvæk sidder på, ind til Tyrkiet, cirka.
Og i den der 100 km, sådan cirka 50 km ind i Syrien, har tyrkerne gerne vil lave noget, en bufferzone, eller en ISIL-free zone, eller en no-fly zone, eller sådan noget. Og det har der især Rusland været meget bange for, fordi Rusland ved godt, at Tyrkiet er de arveste modstandere af Assad. For tyrkerne har Assad været hovedmodstander lang tid, og ikke ISIL. Tyrkiet har angiveligt støttet alle håndegruppe inde i Syrien, fordi at deres hovedmodstander har været Assad. Ja. Så på den måde, så hvis man går ind, og Rusland eller Iran ligesom lugter, at det ikke kun er imod ISIL, men det også er imod Assad, så har vi balladen. Så bliver det sådan en proxy-kold krig, eller sådan noget, altså inde i Syrien. Hvis man derimod går ind i en alliance, måske med Rusland, imod ISIL, og kun imod ISIL, og ligesom siger, okay, Assad, du får en rolle at spille i en eller anden form for overgangsperiode, men i løbet af et halvt år eller et år, så er du færdig. Hvis Rusland vil gå med til det, og Rusland de ved, at de stadigvæk kan bevare deres luftbase og deres flådebase ude ved Middelhavet i Syrien. De har en stor Tartus, en stor flådebase i Tartus. Og de ligesom kan bevare en magtfuld position i Syrien fremadrettet. Så er de sådan set formodentlig ikke forpligtet eller sådan fastlåste på, at det skal være Assad, der skal sidde ved magten. Så en fælles krig imod ISIL, husk at støtte sunnimuslimske grupper i den fremadrettede proces i Syrien, og så en overgangsfase, hvor Assad måske er en del af overgangsfasen, men ikke er en del af den varige løsning. Det kunne være en model, der kunne blive arbejdet på sigt. Men hvad nu, hvis vi så går ind i Syrien og slår ISIS tilbage, væk fra Syrien og får Assad af? Hvad tror du så, der kommer til at ske? Kommer vi bare til at prøve at styre landet med tropper? Problemet med Syrien er lige nu, at vi stort set ikke har nogen grupper, vi ønsker at støtte her i Vesten. Derinde, ikke? Altså, kurderne er nogle af de eneste, og kurderne, de har sådan set en primær interesse. Det er ligesom deres eget lille hjørne. Og det er nordøstlige Syrien, og også en lille smule nordvestlige. Og det kan godt være, at man kan få dem til at hjælpe med at lægge Raqqa ned, eller et eller andet sådan. Men at gå ind og være en besættelsesmagt i store dele af Syrien, det kommer simpelthen ikke til at ske med kurdernes hjælp. De er heller ikke stærke nok, eller store nok til det. Spørgsmålet er så, hvem skal man så have til at hjælpe sig? Nej. Og lige nu er der ikke nogen grupper. Fordi at de tre hovedmagtfaktorer inde i Syrien, for eksempel, det er ISIL, og det er Nusra, som er Al-Qaida forbundet, og så er det styret, altså Assads Damaskus' styre. Og det er et trehovedet monster, og man har ikke interesse i at støtte nogen som helst. Så man har ligesom ikke nogen venner inde i Syrien til at støtte op om sig. Så på den måde kan det være utrolig farligt. Altså det er jo ikke så svært, det så vi med Irak, vi så det med Afghanistan, at slå det hele i stykker. Altså vi er jo uendelig meget stærkere end alle de der, hvis man først går ind. Men så bliver det sådan nogle terrorkampe i byerne og sådan noget. Man kan jo ikke bare bombe byerne. Altså der bor sindssygt mange civile i byerne. Ikke? Altså, der er sikkert så mange civile tab i Raqqa i øjeblikket, fordi man bomber Raqqa hver eneste dag. Altså. Så det er simpelthen utroligt svært. Altså, det er den der exit-strategi, man skal tænke rigtig, rigtig hårdt, rigtig længe om. Hvad er det, der sker, hvis vi først går ind i bomber? Vi har ikke nogen venner derinde. Vi har forsøgt at træne nogle moderate enheder. Amerikanerne har, tyrkerne har inde i Syrien. Men de har haft uendelig lille succes. Altså uendelig dårlig succes derinde. Altså. Så det er utroligt svært, hvis man skal gå ind. Ja, så mener man først kan... Altså man skal først finde ud af, hvem der skal på vagten efter, hvis man så får alt, som det skal være. Det. Altså forestil dig, du går ind som... Lad os sige, vi på en eller anden måde kan mønstre. Det er jo en stor koalition, der er der i øjeblikket med omkring 60 lande. Ikke? Altså, lad os sige, at de får mønstret en her på 100.000 op at stå et eller andet sted. Ikke? Det skal der nok til, for at kunne i hvert fald styre det hele. Ikke? Altså, hvad gør man så, hvis hver anden person, man møder på gaden, at man mistænker den person for at være ISIL-medlem? Ja. Altså, de er så kapable til at lave selvmordsbomber, de er så kapable til at bruge lette skydevåben, til at forstå sig på sådan, som det hedder på fint, asymmetrisk krigsførelse. Ikke? Det er den der, hvor man er den klare underliggende, men så virker man med terror i stedet for. Man laver nogle bomber og nogle sådan hit-and-run-operationer og sådan noget. Ja. Det er utroligt svært at være der som militær enhed og forsøge at få noget fornuftigt ud af det, hvis man går ind. Altså.